Hvad så alle sammen, og velkommen til episode 28 af Fra Skrot til Slot. Vi er i første division, en sejr, en uafgjort i to kampe, og det er på tide at sige farvel til nogle af de her spillere på vores hold med Dybala, Iturbe og ikke mindst Alex Teixeira. Holdet var bygget rundt om ham her, Hernanes, men han leverede bare ikke, og I har foreslået, at jeg skal bygge et nyt hold. Vi har altså over 63.000 coins, så hvorfor ikke bruge de her coins på et nyt hold? Så I kan se, at vi får så solgt spillere, nu ryger samlet op på 72.000, og vi skal byde en spiller velkommen tilbage på holdet, og det er en opgradering af forhold til sidste gang. Inform Hakan kalder han Nuglu. Vi havde hans normale kort. Han fik kickstart i den her serie, skruede langskud og frispark på stribe, og var en af de store grunde til, at den her serie bare egentlig var så underholdende for mig at selv spille. Så nu er han tilbage i en information med andre og bedre holdkammerater rundt om sig. Som I kan se, har vi valgt at beholde nogle spillere. Manolos, Handanovic, Alexandro, Dybala har vi alle beholdt, men vi har tilføjet Rafinha. Ham her Peter på midtbanen, jeg ser virkelig frem til at bruge. Lynhurtig, velvillig til at drible, han kan faktisk lidt af det hele. Så har vi selvfølgelig Inform Hakan kalder han Nuglu. Statsen ser ikke så god ud, 50.000 for det der. I vil måske undre jer, men med tiden, jeg håber virkelig ikke, han kommer til at skuffe. Han linker op til Lynhurtig Bellarabi, der samtidig også skal drible. Derudover så har vi vores box-to-box midtbanespiller, Iran Janine Golan. Fantastisk belgisk beast, og så har vi El Sharawi, den nyskiftede til Roma på venstrekanten. Igen, han er hurtig, han kan drible, og så har vi selvfølgelig stadigvæk en Dybala angreb. Så det er altså tid, vi skal ind i den første kamp med et helt nyt hold i første division, og forhåbentlig kan de hive en sejr hjem i den allerførste kamp. Så er det tid, vi leder efter en modstander, vi finder den forholdsvis hurtigt. Han har Madrid trøjer, hvordan lyder hans hold? Bum, ja, der er også et par Madrid spillere på, og selvfølgelig også lige Neymar, lige for at tilføje lidt. Bakali på højre kant, hans eneste svage led. Et stabilt hold, næsten fuld af Madrid. Og vi fik det svært, for efter blot 5 minutter Kroos indtil Isco, så er vi lige pludselig bagud. Ikke den mest optimale start. Forsvaret udspillet, og ja, han pressede bare på for en 2-0 scoring. 20 minutter med Isco. Han lægger den ind i feltet, det bliver halvt clearet væk. Benzema er tilbage. Kroos den her gang med en afslutning. Men han bliver altså grebet af Handanovic. Nu er det vores tid. Peter Ejer med den første aflevering fra hans side. Videre til Dybala, vi ved hvad han kan. Harper vi brugte lang tid, men han formår også at brænde den her friløber. Og den blev ikke engang registreret som et skud overhovedet. Jeg ved ikke, hvordan det kan lade sig gøre. Så vi går så til halvleg bagud, og ifølge I ingen skud. Og det skulle vi altså have ændret på hurtigst muligt. Så lige for kick-off, Bellarabi går udenom. Tror det er 8-9 spillere og får altså en afslutning ind, men selvfølgelig rammer vi stolpen. Heldet var ikke på vores side. Og vi skal altså gerne snart have en scoring, hvis vi ikke skal til at tabe. Og Dybala, du trækker ind med et spin. Du lægger den tilbage til Nangola. Den ligger lidt bag ham. Dog kommer vi den videre. El Sharawi fyrer forbi. Vi presser på nu. Dybala, nyd den her spin ind, og den her udenom Varane. Det ser vanvittigt ud. Det var ikke med vilje, men vi tager det med en halv time tilbage, og vi har udlignet. Et point er selvfølgelig heller ikke nok i første division, hvor det kun er 3 point, der gælder. Så vi presser stadig på. Bellarabi kommer ind med et spin, rykker videre ned. Bum! Bellarabi, tag trækket, og du bliver flækket fuldstændig af. Jeg tror, det er Pepe. Nej, det er Varane. Okay, fair nok. Det er lige meget. Vi får et straffespark, og vi har så nu muligheden for at komme foran. Og Dybala, han har brændt et par gange for os. Han har også scoret et par gange for os. Sidste episode scorede han et par gange på Panenka. Nu har han muligheden. Jeg sparker normalt. Kan jeg score? Bum! Forbi Casilla. Nej. Vi brænder. Første divisionen, der skal de chancer score. Vi får også en ny mulighed, Peter Ejer. Vanvittig redning af Casilla, der stod sindssygt. Dog får vi den tilbage. Bellarabi trækker ind over. Han prøver at afslutte, men han rammer simpelthen ikke bolden. Så ikke den mest optimale start for Bellarabi, men vi presser på. Nej, Golan videre til Pereira, og jeg ved ikke, han løber væk fra bolden, og det sætter åbenbart Marcelo af. Og så får vi altså scoringen til debutanten Pereira, der med 20 minutter igen bringer os foran, men med 5 minutter tilbage er forsvaret helt væk. Jeg havde endda på defensiv på det tidspunkt, men forsvaret vælger ikke at løbe tilbage. Jeg formår ikke at få en takling, så den på Nani. Og så vi altså lige pludselig, så har vi lige pludselig smidt de der 3 point, får kun 1 point. Men igen, det er første division, han havde et stærkt hold. Jeg burde ikke klage. Men overordnet set, så vil jeg egentlig godt have haft en sejr i den første kamp til Hakan Calhanoglu, som vi ikke så noget som helst til. I kamp nummer 2 skal vi bruge det hold, vi kender. Det har Remy, Willian og vores tekniske spanier på midtbanen i Casolia samtidig med den, altså i deres første kamp. Endnu en gang, vi er jo nærmest fuldt med drødehold, og så lige De Gea og Reus også, lige en Iniesta. Så igen, det skulle blive svært, men efter blot 12 minutter får vi sendt Iniesta afsted. Han går ud med, tror det er Kjellar Narvason, nej De Gea han er på mål, og så lopper vi den ind over. Nemt af Iniesta. Inden i kvarteret, så er vi så foran mod det her hold, og vi gik selvfølgelig bare efter at udbygge føringen. Casola, han kan nærmest gå igennem hele forsvaret udenom Ramos, men afslutningen er så over mål. Kulplanka, nemt forbi. Kutuviak, han er ikke angriber. Det vil jeg lige sige, han er ikke angriber, så, men han burde nok have gjort det bedre. En mand, der er angriber, det er så Loic Remy. Får en chance helt fri,
36 minutter, og vi er foran 2-0. Og Louis Grimier fortsætter med at score mål. Og han får også muligheden for at fordoble hans målscoring, og bum, den der, den bliver godt nok taget. Så Grimier, han presser altså på, men når han ikke kan score, så er det godt, at vi har andre spillere, der kan score. Fordi William, prøv lige at vise, hvordan man sparker langskud ind. Bum, op i hjørnet, og 3-0, altså inden halvleg. Og et nydeligt mål. Han var dog uenig i, at den skulle slå 3-0, fordi lige for kickoff går han med Røjs hele vejen igennem. Jeg kan slet ikke takle det. Hverken Koscielny eller Otamendi, men heldet er på vores side. Han får ikke scoret. Og med de tre skud inden for rammen, vi havde i første halvleg, så går vi altså til halvleg 3-0. Og det var egentlig okay fortjent, for vi dominerede okay. Og Krzysztofiak går lige igennem, ligger den videre, og han er målfarlig. Det er selvfølgelig Loic Remy, der scorer sit andet mål i kampen. Han burde have scoret det tidligere, men han scorer her altså helt klage. Vil jeg ikke. Han får en ny mulighed, dog vælger han at spille den ud til Konoplyanka. Vi prøver at loppe ligesom Iniesta, men ikke den samme kvalitet fra Konoplyanka. Men 4-0, det er altså ikke nok. Konoplyanka har fantastiske driblinger. Ned på baglinjen forbi målmanden ind. Og Remy, skal han ikke lige have et hattrick? Selvfølgelig skal han det. Dog får Konoplyanka ikke assisten på den der, det burde han næsten have fået. Men et 5-0 scoring til Remy, det klarer jeg ikke over. Og i overtiden, så mistede han altså, ja, motivationen til at have Iniesta på banen. Han i hvert fald, vælger i hvert fald at få et rødt kort med ham. To for startning bagfra, de giver rødt kort, og kampen slutter 5-0. Så med hattrick-helten Remy i stor form, så formår vi altså at hæve en vital sejr hjem på hele 5-0. Og det er tid. Vi har 8 point, og jeg vil gerne slutte den her episode af med 11 point. Så har vi altså 11 point efter 5 kampe, og vi skal bruge 23 point. Så nu skal Kalle Hanuklu levere. Nu skal Pereira levere. Nu skal Dybala levere. Nu skal vi have 3 point i den sidste kamp, hvor vi endnu en gang kommer op imod et hold, som vi efterhånden har spillet med et par gange. En del spiller fra den spanske liga, og så er der lige 3 Chelsea-spillere op foran. Så vi ved godt, hvad vi kommer op mod, og efter 8 minutter, så tager vi den første chance, Hakan Calhanoglu, med et langskud, der godt kunne have været bedre. 30 minutter spillet, der er ikke sket det helt store. El Shaarawy ned mod baglinjen, ligger den ind i en spidsvinkel. Dybala får dog en afslutning til den, men den er så nemt taget af Bravo. 39 minutter, Bellarabi kører ned mod baglinjen, endnu en gang finder Hakan Calhanoglu helt åben venstrebenet, men endnu en gang fantomredning af Bravo, men den her bold fra Dani Alves, den bliver ikke clearet ordentligt. Sandro vinder hovedstuelen med Willian, ligger den ind til Hakan Calhanoglu, han bliver lukket helt ned af to forsvarsspillere, bliver nedlagt rent, vil jeg mene, men det giver et frispark, og 19 meter udefra, det er altså en gave at give til Kalle Hanuklu, for den sparker han over muren, ind forbi målmanden, ind i målet, og vi får en 1-0 på det første mål af legenden, som er vendt tilbage. Fint frispark, men dem forventer vi altså også, han skruer på med 98 frispark. Jeg glemte desværre at vise halvleg stats, og ikke skete det helt store, det var en lige nok kamp. Heldigvis var vi foran, og med 8 minutter i anden halvleg har vi altså mulighed for at udbygge vores føring til 2-0. Dybala, han brændte det første straffespark i den her episode, han scorer derovre på det andet. Og 53 minutter, vi får en 2-0, og det må jo ikke gå galt. Men så begynder vi altså lige pludselig at vise tvivlsomme forsvarsspil. Isco med fint skub tøn ned, iskold sætter ind forbi Handanovic, ingen chancer. Cirka en halv time tilbage, og nu er vi kun foran med en. Men Dybala, bum, sender Piqué tilbage til Shakira. Løber nemt forbi Godin, og så får Dani Alves nok i den her situation af de små argentinske driblinger. Men at give et frispark i den her position, at Dani Alves er torskedum, når vi har mester Kalle Hanuklu med 98 i frispark. 21 meter nemt forbi muren, ind i målet. Han scorer hans andet frisparksmål i den her kamp. Så endelig begynder Kalle Hanuklu at vise det niveau, vi ved, han har. Og med 20 minutter tilbage, så var den her kamp lukket. For der skete ikke mere. Den her episode bliver altså lukket af med 2 frisparksmål af Kalle Hanuklu. Der får man efter match, som vender tilbage på det her hold, og vi får altså de 11 point, som jeg ligesom søgt. Så det vil sige, at vi skal have 12 point i de næste 5 kampe, hvor vi altså ligesom som sagt fik 11 i de første 5. Så muligheden er der i hvert fald for at få titlen i første division. Men ellers så var det altså afslutningen på episode 28 af Fra Skrot til Sørt. Hvis du synes, det er vildt fedt at se Kalle Hanuklu tilbage i en bedre version, altså inform, så husk selvfølgelig at smide en stor like på den her video. Er du ny på kanalen, så husk selvfølgelig også at trykke abonner. Ellers så var det alt herfra. Vi ses næste gang. Hej hej.